Integrationsminister Søren Pind vil have ordet integration skiftet ud med assimilation, der firkantet fortalt betyder, at indvandrere skal tilpasse sig danske værdier eller blive et med dem, hvilket straks har sat sindene i kog. Assimilation. Et svært ord, man ikke skal hænge sig i, siger den nye minister. Og det jeg mener med det, det er, at når folk kommer til Danmark, så er der en naturlig forventning fra dansk side om, at de selvfølgelig kommer for at blive danske, og ikke for at lave Danmark om. Men ministerens holdning er for hård, mener eleverne her på Langkær Gymnasium ved Aarhus. Vi er jo rigtig mange indvandrere her i Danmark, og at han kommer med sådan en holdning, sådan lige ud, lige frem, det synes jeg ikke er særlig godt. Vi kommer fra hver sin del af verden, og så bringer vi også traditioner med os, og værdier med os, som vi ikke kan kombinere med det danske. Men vi skal selvfølgelig integrere os til, at vi kan arbejde i Danmark og tage uddannelse i Danmark. Og på Christiansborg lyder kritikken også. Der er bestemt udfordringer på integrationsområdet, men når man er ansvarlig minister, så bør man bruge sin arbejdstid på at få løst de problemer, i stedet for at starte en krig om ord. For mig er det her et spil om ord. Det afgørende er for mig, det er at sende de signal, at når man kommer til Danmark, så kommer man for at blive dansk. Man kommer ikke for at blive alt muligt andet. Den nyudnævnte minister kan dog trygt fortsætte assimileringen eller tilpasningen, for han bakkes op fra øverste sted. Jeg betragter Søren Pind som en nyudnævnt integrationsminister, som meget, meget fornemt på mindre end et døgn har understreget vigtigheden af, at vi i det her samfund står vagt omkring nogle fælles værdier.